The Voice 18. De er nomineret til prisen Årets Serie. Præsenteret af Radioplay er Perfekte Steder. The Rain. 29. Årets Serie. Hvilken er Årets Serie? Jeg hedder Nicolas, og kommer fra The Voice. Ja, okay. For at fortælle dig, at du har vundet årets tv-serie. Stort tillykke. Det er jeg glad for. Du skal på ferie nu. Jeg skal på ferie. Jeg skal til Mallorca. Så vi er nødt til at fange dig i sidste øjeblik. Jeg vil gerne have lov til at takke TV2 Zulu, for at give os lov til at lave Danmarks absolut bedste tv-serie til unge mennesker. Yeah.